A det er lige med y2 minus y1 divideret med x2 minus x1. Og det skal vi så bevise, så det har vi så gjort ved at finde to punkter i grafen, og så sætte dem op for hinanden, så vi trykker højre for højre og venstre for venstre. Og det ser sådan noget ud. Og så det vi gør, det er, fordi at det er minusparentes, så ændrer vi lige fortegnet. Og det kan vi se her. Og så hernede, så går B'erne så op med hinanden. Vi har gjort det at fjerne B, og nu skal vi så isolere A. Og det kan vi så godt gøre, fordi at, det både ganges med x2 og x1. Og det vi gør her, det er, at vi har bare taget A uden for parenteset. Og nu skal vi så dividere med x2 minus x1 på begge sider, for at isolere A. Og det er sådan noget, og det er y2 minus y1 divideret med x2 minus x1 lige med A. Og det er jo så det, den her sætning siger. Yes, jeg skal så bevise den her sætning nu. Og det gør så ved at tage det ene punkt fra grafen, og det er y1 lige med ax1 plus b. Og det så gør, det er at tage ax1 og dividere dem på begge sider, for at isolere b. Og det er så sådan noget, og det er sådan en bevis. Det.